Anne, det er nu. Vi starter nu. Vi starter nu. Nu? Ja. Jeg skal lige have lidt popcorn. Okay. Okay. Jeg sætter dig. Okay, kør! Okay. Velkommen til online caféaften. Woohoo! Der er simpelthen sindssygt mange, der har sendt videoer ind, og man kan se, at der er nogle elever, der bare har knoklet og øvet sig og sendt ind. Og nu har vi simpelthen altså et stjerneprogram klar. Så I kan godt glæde jer. Der gælder de samme regler som til en almindelig caféaften til online caféaften. Hvis man går eller pauser sin video, eller spoler frem, eller ikke ser det hele, eller ikke sidder godt, mens man kigger, så går man glip af rigtig meget. Så det er reglerne. Rigtig god fornøjelse. Yes. Og de første, vi skal se, det er Sara, der skal synge, og Olav bagefter, der skal spille klaver. Og de præsenterer faktisk selv deres numre. Så værsgo, take it away. Hej, mit navn det er Sara, og i dag der skal jeg synge. Jeg skal synge en sang skrevet af Bernie og sunget af Elton John, og den hedder I'm Still Standing, og den kommer her. Like when the freeze is just like ice, and there's a cold lonely light that shines from you. You wind up like the wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could never win? Well look at me, I'm a coming back again. I got a taste of love in a simple way. If you need to know, well I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, I'm feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah. I'm still standing, yeah. Once I never could have hoped to. Stop down the road, leaving me again. The threat you made were meant to cut me down. Yeah, well, I was just a circus, you'd be a clown by now. But don't you know I'm still standing better than I ever did? I'm looking like a true survivor, I'm feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah. I'm still standing, yeah. Don't you know that better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. Jeg hedder Ola, og jeg skal spille en arabesk af Johann Friedrich Burgmüller. Thank you.
bedste, eller nej, det gør jeg. Det er noget mere klavermusik, vi skal høre nu. Det er Grieg med den sang, der hedder Vægtersang, og det er Lukas, som spiller det, og bagefter skal vi høre noget sprødt tværfløjte. Jeg spiller Vagterlied af Grieg. Spille æbler lyser rødt. Spille og synge et Åland-nummer, som faktisk er skrevet om at savne sin almindelige hverdag fra før alt det her corona-halløj. Og så lige bagefter, så kommer Vera, og hun skal spille et klaver. Værsgo. Our world is running late.
godt sige glæde påske. Jeg håber, I har det godt. Jeg vil godt spille en lille sang for jer. Det kan jeg gerne. Og det var så den sang. Så hej hej. Mega sej. Ja, folk har virkelig øvet sig, det er dejligt. Det næste, vi skal høre, det er Ida, som skal spille There Will Never Be Another You på sax. En rigtig klassiker. Og så skal vi høre en anden klassiker også bagefter. Og det er Ingrid, der skal spille på klaver. Og det er den for Titanic. Titanic. Mega godt.
Okay, nu skal vi se Elin og Magne, som er søskende. Og først skal vi se Magne spille klaver. Han skal spille Don't Stop Me Now af Queen. Og bagefter skal vi se Elin synge og spille Have a Heart med One Direction. De kommer her. Som det, som de spiller ned i New Orleans. Og så skal Sylva spille We'll Be Together Again. Ej, det bliver godt. Hej, jeg hedder Mynte, og jeg er 9 år gammel, og i dag vil jeg gerne spille den her sang. Og nu starter jeg. Thank you.
Sølva, og i dag vil jeg gerne spille We'll Be Together Again af Carl Fischer. Så jeg går bare i gang. Thank you.
fordi det næste, vi skal høre, det er Johannes. Men det er ikke kun Johannes, han har en special guest star med, som han selv vil sige, hvem er. Så det kan I glæde jer til. Og efter ham, så skal vi høre Mads Dahl spille Four Brothers på klaver. Det er noget jazz. Juhu! Hej, mit navn det er Johannes, og det her det er min mor, og vi vil godt spille Angel Eyes. Til aftens sidste indslag, og det er fra familien Stanek, og nu er det alle tre. Det er Vika på cello, Aslak på sax og far Jens på trommer. Og Aslak han siger selv, hvad det er, de spiller. Og faktisk så er det ligesom afslutningen på, på den her fuldstændig formidable koncert. Så Anne C. og jeg vil bare gerne sige kæmpe tak, fordi at I opførte jer ordentligt blandt publikum, og der var god ro og orden og alt muligt, og vi håber, I passer på jer selv, og tager så rigtig godt imod Aslak, Vika og Jens. Da! Du starter. Vi vil gerne spille sådan med Vika på cello, far på trommer og mig på saxofon. 1, 2, 3, 4!